Hvis du har brug for på en hurtig måde at styrke dit immunforsvar, så anbefaler jeg tre ting. C-vitamin i form af clementiner eller appelsiner. Og ingefær shot. Du kan købe noget, der er nogen, som du kan købe, hvor de forbliver stærke. De skal blive ved med at være stærke. Eller du kan lave dit eget, hvor du presser din ingefær gennem en slow juicer. Og så det sidste til at styrke dit immunforsvar hurtigt på. Det vil jeg spise sauerkraut og A38. Men på lang sigt, så tænk over, altså, hvis du vil styrke mere sådan på lang sigt og for at ændre din livsstilsvaner, så tænk på at spise så mange forskellige grøntsager som muligt, fordi så styrker du diversiteten af bakterier i tarmene. Men C-vitamin har en meget stor indflydelse på immunforsvaret. Og ingefær er kendt for at styrke immunforsvaret også.